Jamen, jeg forsker i teoretisk kvantemekanik. Det specielle ved kvantemekanikken det er, at den giver en beskrivelse af naturen, som er forskellig fra det, vi kender intuitivt fra vores omverden. Atomer er ikke bare ét sted, men de er simpelthen mange steder på én gang. Og det er så først, når vi kigger på dem, at de faktisk befinder sig det sted, hvor vi ser dem. Så det her det giver anledning til en række, man kan kalde dem paradoksale fænomener, som selvfølgelig kan virke problematiske, men som samtidig giver anledning til en hel masse muligheder i forhold til teknologier og kvanteteknologier. Det er her, min forskning kommer ind. Jeg forsker i kvanteteknologier, men man kan nævne f.eks. kvantecomputeren, men min forskning har mere været rettet mod det, der hedder kvantesensorer og kvantemetrologi. Det vil sige, hvordan kan vi bruge kvantemekaniske systemer til at lave præcise målinger og til at udvikle præcise måleapparater. Jamen, det er jo relevant, fordi det er jo den her underlige beskrivelse af de her bitte små ting, som måske ikke virker så relevant i hverdagen, men som samtidig har det her potentiale til at indgå i faktisk teknologier, som kan virke i hverdagen. På den måde, altså, det er et meget aktivt forskningsfelt lige nu, og det er lige på grænsen til at gå over i ingeniørvidenskab, fordi vi begynder faktisk at udvikle de her teknologier, som baserer sig på kvantesystemer, men som kan anvendes i vores virkelige verden, blandt andet inden for medicin og inden for biologi og materialeforskning osv. Det er jo vigtigt for mig at forske i det her område, fordi altså, jeg har altid synes det er super spændende. Altså, det er jo simpelthen for mig er det sådan mere et spørgsmål om, at det er spændende at lære noget nyt om naturen, og det er spændende at lære noget nyt om naturen i det her felt, hvor vi faktisk ved så lidt, og hvor tingene er så paradoksale. Jeg synes, det er fantastisk, at vi har den her matematiske beskrivelse af de her ting, som faktisk kan testes i eksperimenter, og som virker giver rigtige svar, selvom det virker så paradoksalt det hele. Det bedste ved at være unge forsker, det er simpelthen at få muligheden for at forske meget frit. Jeg får selv lov til at vælge retningerne for mine forskningsprojekter, og jeg får lov til at have mulighed for at diskutere dem med unge kollegaer. Jeg har også mulighed for at få vejledning og diskussioner med mere erfarne kollegaer. Og jeg har mulighed for at tilrettelægge min egen arbejdsdag på den måde. Og jeg får mulighed for hver eneste dag at lære en lille smule nyt om naturen, som ingen har vidst før. Og det er jo fantastisk.